Hej. Jeg vil lige fortælle lidt om processen omkring et logo. Når jeg laver logo, så starter jeg selvfølgelig altid med at snakke med dem, der skal have logoet. Jeg skal ligesom finde ud af, hvad er det for nogle mennesker, hvad er det for nogle ting, hvad er deres værdier, hvad er det, de gerne vil udstråle, hvad er det for et firma. Og når jeg ligesom får firmaet ind under huden, jamen, så kan jeg bedre få fremstillet noget, som viser det visuelt. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at jeg ligesom lærer virksomheden at kende. Ellers så får man et logo, som man ikke kan mærke. Et logo, der bare er en etiket, som måske nok er genkendelig, men som ikke viser, hvad det er for en virksomhed, vi har med at gøre. Det her logo, som jeg har lavet her for nylig, det er til Helsebasen. Det er en virksomhed, som sælger økologiske varer på nettet. Da jeg var ude at tale med dem, så skulle jeg ligesom finde ud af, hvad er det for nogle ord, hvad er det, man ligesom kunne sætte på deres virksomhed. Det er bæredygtighed og nærvær, økologi. Noget andet, som man måske ikke lige sådan umiddelbart, men det var noget, jeg bare kunne fornemme og mærke, da jeg var derude. Det var hygge. Det var et rart sted at være, og det må man gerne kunne mærke også, selvom man måske kun handler med dem på nettet. Så alle de her ting, det skulle vi gerne have ind i deres logo. Jeg tager så hjem og ligesom kigger på, hvad er det for nogle ord, jeg har fået skrevet ned. Og så laver jeg nogle skitser. Først laver jeg lidt i hånden, og så meget hurtigt går jeg i gang på computeren. Helse og, sundhed og sådan noget. Det er noget med sprængfyldt af energi og byggesten, grundstenene i hele vores, for at vi kan eksistere som mennesker. Det var nogle af de første tanker, jeg gjorde mig. Jeg arbejdede lidt med nogle bløde bogstaver. Det var vigtigt for mig, at vi ligesom fik det her... de bløde værdier, at det kom ind over. Jeg kunne godt lide de her, der nærmest eksploderede af energi, men fortsat lidt, for jeg havde måske brug for noget mere symbolik. Fandt på, at det, for mig, der er noget, når det er noget med bæredygtighed, så er det enten noget med blomster eller et hjerte. Det er noget, som omfatter det hele. Jeg tænkte både hjerter og blomster, lavede forskellige blomster, arbejdede lidt med, tænkte også på et æble, men det er meget specifikt, og nu er det jo ikke ferskvarer, de sælger, så det virkede lidt forkert. Men hele vejen igennem, når jeg laver logo, så er jeg i kontakt med kunden, fordi at selvom jeg ligesom har nogle fornemmelser omkring noget symbolik, så er det godt ske, at det slet ikke siger det samme for dem. Og det, der er vigtigst, det er, at de har det godt med deres logo, at de kan stå inde for det, som det er endt med. Fordi så skal det nok fungere for dem. Jeg fik at vide, at hjerte, det var bare en no-go. Blomst, det var ikke lige, hvad de havde forestillet sig. Jeg havde en rigtig god fornemmelse omkring blomster. De sagde ikke definitivt nej, så den havde jeg sådan, jamen den kunne jeg godt arbejde videre med. Så arbejder jeg lidt med forskellige fonde. Prøver at se, om jeg kan lave noget sjov med dem. Noget, der også illustrerer det her med masser af kraft. Og jeg arbejder altid i sort-hvid. Indtil til sidst, så lægger jeg farve på, så er det i hvert fald ikke noget, der forstyrrer undervejs. Jeg arbejdede med blomsten på mange forskellige måder. Fik en jublende person ind heroppe, men lige pludselig så blev der for mange effekter. Man skal også passe på med et logo, at der ikke kommer for mange effekter ind over. En enkelt eller to ting i et logo, det er rigeligt. Og bare her, hvis jeg arbejder med kontrasten tyk-tynd, jamen så har vi allerede en effekt i det. Hvis der så kommer mange flere ting ind over, jamen så skal man skal passe på. Det gælder om at holde det enkelt. Jeg kom hen til var godt klar over, at det var grøn. Farven skulle være grøn, fordi det var jo økologi. Det skulle ikke være en skriggrøn, det skulle være en rolig grøn, som udstråler noget naturlig balance og noget harmoni. Kunden fik lov at se de her ting. Jeg lavede også lige en med en indkøbskurv, fordi jeg var lidt usikker på den med blomsten, men vi var enige om, at blomsten var okay. Men der skulle så laves lidt nogle ændringer, fordi det kom til at stå for hårdt. Det skulle blødes op på en eller anden måde. Så jeg fik lavet en blanding af de to øverste, og deres logo endte med at se sådan her ud. Helsebasen, online økologi, bæredygtighed og sundhed. De har fået nogle forskellige farver at arbejde med, men i selve punchlinen her, den bruger vi den røde. En rubinrød, som giver noget værdifuldt eller noget eksklusivt til den grønne, og som også giver en kontrast. Så sådan blev logoet til.